Hej med jer. Jeg er på vej til Fyn i en dejlig, smuk, frostklar morgen. Det er ikke for at komme ud og fiske i dag. Jeg skal over til et fint arrangement over ved Dansk Lystfiskeri. En brancheorganisation, som jeg er medlem af, fordi jeg er professionel også som lystfisker. Og gerne vil støtte op omkring det her. Desuden så skal vi i dag ud, måske der elfiske lidt i en lille bæk. Se om der kunne være en lille havørred der. Og vi skal høre noget om opdræt af gedder. Og der er en hel masse andre foredragsholdere, som kommer til at gøre den her dag rigtig spændende. Så derfor har jeg simpelthen taget fri i dag fra arbejde. Så i dag handler det om fisk og ikke køkkener. Jeg glæder mig som lille barn. Og I skal nok få lov at se lidt derfra på videoen her. Hej. Vand med ned i, ned i de her skåle. Vand, det lukker simpelthen æggene, for at sædcellen senere kan komme ind. Så vi gør alt for at ikke at tørre fisk, men vi tørrer i hvert fald lidt af hernede ved gattet. Og så det første æg, den plejer vi lige at tage ud, fordi nogle gange så suger fisken lidt vand ind, så det skal vi ikke have. Efter det, så stryger vi bare. Og så vil folk sige, at der er også noget, det synes man, der er vand i. Altså, fisken har selvfølgelig noget væske, hvor ionindholdet passer med. Det går ikke ind og lukker for de her æg. Til gengæld vil jeg hælde vand ned i de her æg nu. Så vil de suge vand ind, svulme op, og så vil de lukke. Og så hvis man sidder selv på en bagefter, så vil det ikke kunne blive frugt. Skal ned og gå. Jo, når Mås, du fortæller lidt om, hvad I skal. Jamen, vi skulle simpelthen ikke fange nogle morfisk. Den der siger, det her, vi skal fange dem i dag. Så hende skulle vi ikke fange noget. Vi skal elfiske. Og jeg ved ikke, de fleste ved godt, hvad elfiskere er. Dem, der ikke ved det, så sætter vi strøm til vandet. Den her stikkontakt, som er i min huset, 32 volt. Det kan hverken vi eller fisk tåle. Men hvis man ensretter det, så det bliver også jævnstrøm. Eller noget, der ligner jævnstrøm. Så er det knap så farligt, og fiskene de kan rette ind efter pludselig. Så går vi op imod vandstrømmen? Ja, så er det nemmere at se for os. Der er nogen, der fisker i de store vandløb. De fisk, der er lavet både at drive nedover. De er også lidt nemmere at vælge, når det er nogle store fisk. De små fisk, dem skal vi... Kan vi Det er koldt, ja. Jeg skulle lige til at sige, at det var der en Tesla-generator, for den ser ikke meget. Der var en der. Ej, se nu der. Det er en lille...
småtteri. Der kom der en fin fisk. Langt over forventning. Nej, det er... Eller hvad? Nej, altså, det er lidt fisk, men vi er sent på sæsonen. Det ser jeg også, når jeg kommer hjem uden fisk. Ja, ja. Er det ikke en dårlig... Det er virkelig en dårlig undskyldning. Vi er sent på sæsonen. Hvor er fisken så? Ender de taget på dem til mere op eller noget? Ja, de ender de længere op. Jeg tror faktisk, at de er længere op. Det ved jeg da. Og så bliver ude af fisk.
Okay. Og så er vi lidt sådan. Se, nu viser han en der. Det er de der hanner, som er lidt optimistiske og tror, der kommer nogle hunder her. Den har valgt at blive her. Vi har så vel lidt. Man kan godt se på siderne af den, at den har kæmpet lidt for det. Den har gode striber hen ad siden der, og den har kæmpet lidt. Den har været der længe. Det er der overhovedet noget. Der er lidt inden nu. Så det kan være, der kommer en. Hunden, den kan få lov til at lege med her. Han er ikke helt galt på den. Nej, der var en. Ja. Den er bare strygklar. Jeg ved ikke om... Linda. Nej, den der får vi hurtigt til en halv mere. Nu er hun her. Det er fantastisk. Det er sandt. Jeg kan nok se, at de her hannerne lige har været her. Et par måneder i hvert fald. Så bliver det altså lidt slidte. De har kæmpet.